Hej, hvis du er her, er det fordi du bryr dig om helsen din og ser efter en naturlig måde at balancere blodsukkeret på. I dag skal jeg fortælle dig alt om Glykogen Plus, uden unødvendig snak, bare det du virkelig trænger at vide. Først af alt, se hele videoen, for på slutten har jeg vigtige advarsler, som kan spare dig for både tid og penge. Mange har comprado dette kosttilskuddet fra useriøse netsteder, i troen på at det er ægte, og ender op med kopier, som ikke fungerer. Glykogen Plus sælges udelukkende via den officielle netsiden, som du finder i videobeskrivelsen, og som også er fæstet i første kommentar. Ikke tag unødvendige chancer. Køb bare fra rigtig kilde. Men hvad er egentlig Glykogen Plus, og hvorfor får det så mye opmærksomhed? Det er et 100% naturligt tilskud udviklet for at hjælpe kroppen med at regulere blodsukkeret, øge energiniveauerne, reducere sødsug og give mere balance og velvære i hverdagen, uden behov for ekstreme diæter eller stærke mediciner. Blandt fordelene brugerne rapporterer er færre blodsukkertopper og crash, stabil energi gennem dagen, mindre sødsug og overspising, samt bedre kontrol over matindtaget og støtte for forbrænding og generel helse. I tillæg nævnes klarere tankegang, bedre humør, lettere vægtkontrol og en følelse af mental og fysisk stabilitet. Alt dette er muligt takket være ingredienser som kanel, berberin og krombicolinat, kombineret med andre naturlige forbindelser, som hjælper kroppen at behandle glukose mere effektivt og trygt. Brug det dagligt, som angivet på etiketten, og vær konsekvent. De mest mærkbare resultaterne kommer vanligvis efter 4-8 ugers kontinuerlig brug, afhængig af kroppen din. Men vigtigt, på grund af produktets popularitet har det kommet flere falske versioner på markedet. Derfor bør du kun bestille via den officielle netsiden. Linken finder du ret under videoen. Der sikrer du dig et ægte, trygt og pålideligt produkt.